Det er sådan, at I skal forestille jer, at I er kronevidne til et stort trafikulykke, hvor der er en bil, det er jo en Audi her, Audi 80, der kommer bullerne ind med høj fart og vælter rundt. Og nu sidder der en dame herinde, som ikke kan komme ud og er svært kvæstet. Skolebakken, og det er ved sygeplejeskolen. Det var Brandholm, Sprøjte, Redningsbørn. Skolebakken, sygeplejeskolen. Jamen det første vi gør, det er at standse ulykken, og det gør vi typisk ved at sætte bilen på tværs af en vej og tænde vores udrykningssignaler, så vi signalerer til dem, der nu kommer, at der er sket en ulykke. Og ellers så skal vi jo hen og tilse den person, og de personer, der er involveret i ulykken, og så har vi noget livreddende førstehjælp, vi kan byde ind med. Og det er jo kun indtil ambulancen kommer, så tager de over. Og så er det ligesom her, så skal vi ud og undersøge stedet, hvorfor ulykken skete, og så ellers sikre vidner, sikre spor og fortsat sikre gerningsstedet her. Jamen det første vi gør, det er at skabe os et overblik over skadestedet, finde ud af, hvor mange tilskadekomne vi har, og så sikre, at ulykken ikke går hen og bliver værre, end den egentlig er. Så vi danner os et overblik samtidig med, at vi sikrer skadestedet. Derefter så begynder vi jo at prioritere de tilskadekomne alt efter deres skader og det her, for at finde ud af, hvem skal vi på først, og hvem har mest behov for hjælp. Derefter så begynder vi på vores behandling, hvor vi begynder at måle noget blodtryk og de vitale værdier på patienten, for at finde ud af, hvordan patienten har det. Og derefter skal vi finde ud af, hvordan vi får patienten indlogeret i vores ambulance. For eksempel, vi skal have noget brandfolk ud og have bilen fjernet fra patienten, eller om vi bare skal hurtigt udtage, hvis patienten er så dårlig, at vi ikke har tid til det. Ellers så gælder det bare om at få patienten i bilen og så få kørt på sygehuset. Selve det, der sker, når vi nu kommer frem til så et trafikuheld, hvor der måtte være fastklemte personer, det er, at vi deler simpelthen arbejdet op i 4 faser. Det vil sige, at vi starter med at sikre skadestedet, sådan at der ikke sker flere uheld, og der ikke er flere, der kommer til skade. Og dem, der måtte være til skadekomne, de i hvert fald ikke bliver påført yderligere skader. Det vil sige, at vi spærrer for øvrig trafik og fjerner brandfare med videre. Dernæst så sikrer vi køretøjet, som den fastklemte sidder i, for at den ikke flytter sig under selve arbejdet. Vi skaffer adgang for en førstehjælper eller en nødbehandler, eller for den sags skyld ambulancepersonale, således at de kan komme ind til den fastklemte og påbegynde behandling. Derefter starter det egentlige frigørelsesarbejde med, at vi skaber plads til, at man kan foretage yderligere behandling og stabilisering af den tilskadekomne i selve køretøjet. Det vil sige, at vi kan fjerne døre, vi kan fjerne hele sider på bilen. Samtidig vil vi ofte lave det, man kalder en plan B. Det vil sige, at i tilfælde af, at patienten bliver kritisk, at vi kan lave en hurtig udtagning. Når vi har skaffet adgang til førstehjælperen eller nødbehandleren, så laver vi det, vi kalder en endelig frigørelse. Det vil sige, at vi laver den nødvendige frigørelse, der skal til, for at patienten kan udtages. Det kunne for eksempel være, at vi klipper taget helt af, vipper taget til side, eventuelt skubber kabinen på bilen fra hinanden, således at der er god plads til, at man skånsomt kan udtage den tilskadekomne. Og det foregår alt sammen i samarbejde med præhospitale personale, det vil sige ambulancepersonale og paramedicinere og tilkaldte akutlæge. Det er, at de skal have trukket patienten stille og roligt op på brættet, så hun ligger på hele brættet. Og det gør man ved, at nogen støtter hendes hoved, og så tager man fat i hende hele vejen, og så løfter man hende stille og roligt op på brættet. Og det er den, der har fat i hovedet, der bestemmer, hvornår man flytter. Det vil sige, at de tæller 1, 2, 3, og så løfter man. Vi bliver tilkaldt i de tilfælde, hvor der er melding om fastklemte personer, hvor der er melding om brand eller fare for brand. Vi bliver tilkaldt, hvis der vurderes, der er udstrømmende væsker, f.eks. brændstof, benzin og lignende. Eller i de tilfælde, hvor ambulancepersonalet vurderer, at personen skal udtages skånsomt på grund af kvæstelser, så bliver vi så også tilkaldt. Og så mangler vi egentlig kun afgang til sygehuset, og så er der egentlig bare oprydning tilbage. Og det er så nu typisk, at politiet også vil gå ind og vurdere det mere på bilen, se hvad der er sket,
og notere, hvem kører og så videre er. Herefter så mangler vi kun at rydde skadestedet op.